Nu har vi mobiliseret en gang, forsøgt flere gange. Den har været ikke så nemt, skulderen, den har ikke reageret så let. Men vi kunne mærke noget forskel, eller se noget forskel. Prøv at løfte armene, begge arme. Hvordan føles det? Altså den ene fejler ikke noget, den kan lige så godt gå hele vejen op. Sådan. Og det er noget, der foregår i hjernen, fordi man vender sig til at gøre det samme med begge arme. Ja. Og så ned igen. Er der smerter i den nu? Nej, det er meget lidt. Det er meget lidt. Okay. Prøv at dreje rundt mod ja, altså den her position. Og så bøj albuerne. Og så gør den her og se. Hvordan føles det? Jeg kan ikke. Du kan ikke. Ja. Men der er en lille smule forskel, synes jeg. Den kommer lidt ud i forhold til før. Ja. Men meget lidt. Ikke? Men det er fint. Der er lang vej endnu. Prøv at dreje rundt mod læret, og så tage hånden bag ryggen. Og se om den kan. Er der noget forskel i forhold til før? Måske er der lidt, ja. Let, men ikke det hele store. Vis os den anden højre. Ja, ikke? Og vi ved, at den højre er det bare ikke? Jo. Ved du hvad, så nu vil jeg gøre noget for den højre, for at sige, om det, hvordan den bevæger sig i forhold til nu.